God dag alle sammen. Jeg har lige glemt at skrue lyden for klippe baggrunden ned, så den ruller vi ned en gang der. Velkommen til en ny fase, en ny mesofase i den her makrofase. Så vi er nået til nummer 3, mesofase. Og den startede jo faktisk rigtig fint. Og jeg har sgu lavet nogle ændringer til den her fase, som ikke troede, jeg ville lave dem på et eller andet tidspunkt, men de kom lidt sådan ud af det blå. For eksempel bænk har jeg ændret en smule. De første to faser, efter jeg stoppede min prep, der var jeg, som jeg vist også snakkede om i nogle episoder, der havde jeg ændret min bænkteknik til at være meget fokus på bare at, nu siger jeg kun at være brystet arbejder, men mindre, man kan sige powerlift, bench, mindre arch. Ikke, der var meget mindre arch, men forstå mig ret. Jeg havde ændret min bænkteknik til at være en lille smule mere, min computer går amok, en lille smule mere sådan, hvis man kan kalde det, BB-agtig. Jeg stagnerede super hurtigt. Jeg så aldrig frem til at bænke, så derfor har jeg ændret min teknik til at være meget mere sådan som en gamle, hvor jeg lavede utrolig god progression. Jeg synes, det var skide sjovt, og jeg var stærkere end nogensinde før. Inherently, hvis du øger din bænkpres, så skal brystet nok vokse, hvis du overskrider for nok protein. Så det er vi ændret til. Og så har vi fået normale, hvis man kan kalde det, en klein dumbbell press på, som en øvelse, jeg har sådan lidt et love-hate relationship med. Det er en øvelse, der fra den ene uge til den anden kan føles fuldstændig elendig, og så den anden uge, der kan det føles utrolig lækkert, godt squeeze, dejlig sådan, dejlig stræk i bunden, og ikke noget problemer med skulderen, som ofte er det, man kan sige, der gør øvelsen irriterende i de andre uger. Det, der lidt har været irriterende, det er ikke rigtig noget problem, jeg har på pres med stang, det er også derfor, jeg holder mig mest til dem, eller måske er størst fan af dem, men det er, at når på min højre skulder, af en eller anden grund, så når jeg skal presse vægten fra bunden af, så får jeg sådan et, nu siger jeg et pop, det lyder lidt voldsomt, men sådan et lille knæk-agtigt i min skulder. Det er ikke fordi det gør ondt eller noget, det er ikke fordi det stopper mig fra at presse mere vægt, det er ikke fordi det føles sådan mærkeligt eller noget, men det tager vitterligt alt min fokus hver eneste gang. Og det gør også, når jeg er i den position, at mit venstre bryst, at virker det i hvert fald som, at det sådan føles, at det er den eneste side, der arbejder. Hvor med min højre er bare sådan en triceps skulderagtig pres, hvor jeg slet ikke kan mærke det mit bryst. Og det irriterer mig rigtig meget også, fordi det er den side, der er en lille smule mindre end den anden. Så hvis man kan sige, hvis det sker rigtig ofte, så min mentalitet, når jeg er i gang med min presøvelser, og hvis jeg kan mærke det mere den side, der også er reelt lavt større, så er det rigtig irriterende. Men igen, jeg prøver at fikse lidt min teknik lige nu, og det går lige også ret fint. Så krydser fingre for, at masser af progression hen i den. En anden ting. Jeg har fået normalt squat på igen. Juhu! Første fase havde jeg safety bar pause squats. Efter havde jeg nogle normale high bar pause squats, og nu har jeg normale squats på igen. Lidt den samme idé i forhold til, det er jo ikke fordi den er stagneret. Det var noget svært at lave progression, end jeg normalt har haft, når jeg skal lave squats som dem her, som egentlig bare normale high bar squats. Men igen, ligesom med bænk, jeg så ikke rigtig frem til at lave dem, og de føles bare super akavet. Hvorimod jeg er ret så fint bygget til squat, for det var ikke fordi den selve squat bevægebanen føles akavet. Der var bare så meget fokus på sådan noget som knævandringer og min quadske arbejde, som er noget, jeg snakker rigtig om, er rigtig vigtigt. Men det gjorde bare, at fokus røg for rigtig, rigtig mange andre ting, som også er rigtig vigtige i forhold til, hvis man gerne vil lave progression og opnå noget muskelvækst, som for eksempel progression. Og jeg gjorde bare, at jeg blev så perfektionistisk oven i min hoved i forhold til min teknik, at det gik ud over rigtig, rigtig mange andre ting. Så det blev mere et irritationsmoment, når jeg skulle lave den øvelse, end jeg bare, man kan sige, så frem til at lave den og hygge mig med den. Og det kan jeg mærke, da jeg havde squat på her til, så kæft, jeg hyggede mig med det. Det var super fedt. Det føles en lille smule mærkeligt at have, nu ser jeg meget vægt på, relativt i forhold til det, jeg havde før, meget vægt på. Men det føles sgu egentlig ret fint. Jeg skal lige vende mig til de der sidste to gentagelser, så godt kan føles en lille smule mere grindy. Og jeg skal huske på, at jeg kan grind igennem flere gentagelser, måske lige går, tror. Specielt når vægten er der, hvor den er, når jeg har været vant til at have en lille smule mere vægt. En lille smule mindre vægt på, og så have gentagelsen højere. Men det er noget, der kommer med tiden og herover de næste uger. Det er i hvert fald det, der er sket før, når jeg har lavet lidt noget, jeg kan sige, et skift, der minder om det. Så en øvelse, der faktisk også gik rigtig fint. Jeg tror, jeg snakkede sidste uge om, at incline barbell press var svær at finde progression i, og jeg havde ikke stedet super meget i den. Det her 70 for 4x8 var det, jeg sluttede min uge 5 af sidste fase med.
Og der var jeg nede og skrave på rier, altså det højeste var 1, tror jeg. Og ellers var det bare, hvad hedder det, ja, rier 0. Og i den her uge, der ramte jeg 3, og det laveste rier på 2, tror jeg. Så det var en dejlig ændring. Og det sætter forhåbentlig også sådan lidt, hvad kan man sige, stemningen for resten af fasen i forhold til produktionen, jeg kommer til at lave den. Så det håber jeg rigtig meget på, fordi jeg kan rigtig godt gå lysen. Så vi også få nogle chin-ups på igen. Neutral grip chin-ups føles rigtig fint, men jeg har ikke haft en pull-up variation på i rigtig lang tid, så jeg skal lige finde mit groove i den igen. Også fordi jeg generelt har svært ved vertikale træk, som er noget, som jeg snakker rigtig med mig Morten om. Jeg kan huske, at jeg skrev til ham, jeg tror det var, jeg plejer altid at skrive til ham i deloaden med øvelses, man kan sige idéer til øvelser, eller øvelser jeg godt kunne måske lige have på til den kommende fase. Og der skrev jeg, hvis vi kunne få så få vertikale træk på som muligt, fordi det virkelig ikke er noget, jeg er fan af. Og hver eneste gang, jeg har en eller anden form for vertikale træk på, så der er et eller andet ved det. Altså, jeg kan ikke squeeze lige så meget på den ene eller den anden side. Og det føles bare irriterende, hver gang jeg skal lave et. Der var chin-ups og generelt pull-ups, og en lille smule. Jeg vil ikke sige, det er nemmere, men jeg har færre problemer. Lad os sige det på den måde. Så det var egentlig meget fedt at have en pull-up-variation på igen. Så har jeg fået en valgfri vertikal træk på, hvilket også er ret fedt, for så kan jeg prøve mig lidt frem. Og der er stadig nogle variationer, som jeg ikke fik prøvet i den her uge, jeg lige skal have prøvet af i den kommende uge her i uge 2, for at se, om det er det, jeg har lyst til at gå med. Så det var sådan lidt, det er lidt irriterende, men det er så også forholdsvis vigtigt at have en eller anden form for vertikal træk på, men så må jeg bare vælge den, jeg er størst fan af. Man kan sige, jeg har mest mulighed for progression i, og I guess irriterer mig mindst. Fordi det er vigtigt at både have vertikale og horisontale træk på. Så noget arme, som jeg aldrig nogensinde får filmet. Jeg er blevet sat op til hele 9 sæt, både triceps og biceps i den her fase. Det havde jeg faktisk også i sidste, hvor mod hele sidste off-season havde jeg 6 sæt, hvis jeg ikke skulle helt forkert. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg var højere end det. Og der voksede min arm hurtigt nogensinde før. Jeg kan allerede mærke nu på 9 sæt om ugen, at det går fremad. De vokser helt vanvittigt meget, bare på 3 sæt på hver overkropstræning. Så det er super fedt. Det skal også siges, jeg træner arme ret så intenst, hvilket jeg ikke rigtig synes, jeg ser så ofte. Det virker så meget som noget, hvor, fordi det er ofte en muskelgruppe, hvor man synes, det begynder at brænde meget tidligt, men man kan også grinde rigtig, rigtig mange gentagelser ud, så hvis man stopper, når det begynder at brænde, så har man nok en 5-6 gentagelser tilbage, og hvis man kører med RIS-6 i sine armøvelser, så sker der ikke så meget. Generelt, hvis man kører til RIS-6, så sker der ikke så meget. Så de her, det var et supersæt. Jeg finder mig også mine pushdowns, men lyset var fuldstændig retarderet, så det gad jeg ikke smed. Så det var nogle normale easy bar pushdowns med tempo 3-1-1-1, tror jeg. Og så var der nogle Sodman curls, som I ser her, også med 3-1-1-1 i tempo. En god brænder på, får man, en forfærdelig ting at sige, på, hvad hedder det, på Sodman curls, og jeg er kæmpe fan af dem. Vi skal jo bare gå til, at min bror der kom hjem. Så tilbage på hovedgaden til noget seated leg curls, stadig super stor fan af den. Det skete også lidt ligesom med incline barbell press. Jeg var af en eller anden grund utrolig stærk, hvis man sammenligner, man kan sige, hvor meget vægt jeg havde på i sidste uge af min sidste fase. For i sidste uge af min sidste fase, der kørte jeg 73 kilo i den her seated leg curl for 1 sæt af 16 og 3 sæt af 15, tror jeg. Og i den her uge, der kørte jeg, som I kan se, 1 sæt af 15, og der var min rier ret høj, og der var jeg sådan lidt, skulle jeg gå op i vægt. Det var jeg så ikke at gøre. 1 sæt af 17 og 2 sæt af 16. Så jeg lavede, hurtig udregning, 3 gentagelser mere end i sidste uge, sidste fase. Men jeg er i uge 1, hvilket betyder, at min rier også var højere. Så det er sådan, jeg var meget positivt overrasket, også jeg synes, jeg fik en bedre kontakt, end jeg havde i hele sidste fase, så det var i generelt en rigtig positiv start. Resten så gik rigtig elendigt, var sådan lidt noget andet. Men det var mest af alt på grund af mine højere hipflexer, som har irriteret mig lidt igennem hele den her uge. Og specielt i går på min sidste bendag, som I kan se lidt af efter de her clips. Der var den også bare rigtig tænd, specielt under en dødløft. Men sådan er det. Generelt en rigtig, rigtig fin uge. Rigtig fin første uge. Nogle ting, man kan sige, fik optimeret. Der var nogle ting, hvor jeg skulle have startet en lille smule tungere. Der var nogle ting, jeg skulle have startet en lille smule lettere. Men sådan lærer vi. Og det er ofte
sådan man bruger, man kan sige, første uge til, specielt på nye øvelser, man lige skal finde, man kan sige, hvor man ligger i forhold til kilo og generer og så videre, så man kan starte, ikke starte, men man kan i hvert fald køre uge 2 så optimalt som muligt. Så undskyld mig. En ting, der var lidt, det her gulv, som jeg dødløfter på nede under på telefonvej, det er pivskævt. Så som jeg vil sige, jeg har fulgt med i noget tid, så har jeg ikke dødløftet i den her vinkel. Den her vinkel værende, at jeg har sat stangen den her vej, jeg plejer at kigge, som hvis I ser på videoen, til højre. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er lidt svært at se, men højre side rammer lige et sekund før venstre side, og det var rigtig irriterende. Der fjernede mit fokus fuldstændig fra øvelsen. Heldigvis var vægten ikke så høj igen, faktisk. Det her, det var det samme, jeg kørte i sidste uge, af min sidste fase, men det her var meget højere rir. Igen postet og rasket. Men det sidste sæt, der vendte stangen rundt, som jeg plejer, det var et meget bedre sæt. Så det er lesson learned. Jeg rykker ikke. Jeg prøver nok næste gang at rykke mig et andet sted hen. Bare for at se, om jeg kan finde et gulv, der faktisk er fucking lige, så det ikke irriterer mig. Men det må vi se til næste uge. Så også jeg lavede en stor kiloprogression på benpress, jeg havde smidt en ekstra 5'er på hver side, så det blev 5 skiver på hver side. Faldt godt nok en del gentagelser, men det betyder bare, at jeg har hele fasen til at arbejde med 200 kilo og op efter, og så bare arbejde på at få en masse gode gentagelser i mine quads, som forhåbentlig gerne skulle give dem en masse size. Hvis der er nogen, der ikke lærer sig med, jeg har en 10 kilo skiver og en måtte i ryggen, så jeg har mulighed for at lave extra range of motion, fordi ellers er min range of motion alt for kort på den. Så det er et lille tip. Ellers så er der sgu ikke så meget mere tid, så vil jeg gerne sige mange tak, fordi I gør sådan med. Jeg håber, vi ses i næste uge. Hej. Move reckless and them consequences come with it. When them shots fly, second for like 1 minute. Perfect. Close calls, more time, but I'm done with it. Marching out, trying to make bands with these drums spinning. I call for cloud and chase it down with some hard liquor. Sitting, shedding tears, going through my mom's picture. She's still here, but I could've did some things different. For example, I wish I never played this.